Susanne Oudsen. Jeg er museumsinspektør på Museum Sydøst Danmark, og så er jeg også arkivleder på Møns Lokalarkiv. Og Møns Lokalarkiv, vi har til hus her i Stege på museet på Møn. På arkivet indsamler vi arkivmateriale fra Møn og fra Nyord og Bogø. Og det er ligesom det, som ligesom er kernen. Vi indsamler arkivmateriale og fotos. Så det er det, vi har. Vi indsamler ikke genstande, det står museet for. Arkivmateriale, det kan være... Altså nu sidder vi lige nu i... Man kan ikke se det, men vi sidder i vores avissamling. Så vi har aviser tilbage fra 1800-tallet helt op til i dag. Vi indsamler også morgendagens avis. Så har vi original arkivmateriale. Det er som egentlig folk de forstår ved et arkivale, som kunne være... Det kunne være skøder fra forskellige... Fra ejendommen, folk kommer ind med, eller det kunne være... forskellige andre ejendomspapirer, det kunne være vedtægter fra en forening, det kunne være for eksempel et foreningsarkiv. Hvad kunne det være? Der kunne være en eller anden gymnastikforening, som har et gammelt arkiv liggende, og så i stedet for at de selv har det, så kommer de ind og indleverer deres gamle ting til os, så de kun har deres nyeste protokoller. Og så kan de jo altid få lov til at se deres gamle protokoller. Det kunne også være altså person ting der kommer ind, altså de her skøder på en eller andens ejendom, eller gamle vaccinationspapirer, typisk kopperattester. Det kunne også være papirer fra, man har været værnepligtig, eller sådan noget i den stil. Det kunne også være dagbøger. Poesibøger har vi også. Vi har rigtig mange ting. Det kunne også være... Vi har et lille smule materiale med Rødkilde Højskole. Men Rødkilde Højskole, enten så har de selv deres arkiv, eller så er det så vigtigt, at arkivet ligger på Rigsarkivet. Så man skelner lidt mellem, om det har national værdi eller lokalhistorisk værdi. Og vi har det, som har lokalhistorisk værdi, og som ikke på den måde har interesse for national historie. Det har de på Rigsarkivet. Så for eksempel har vi ikke Frede Bojsens arkiv, selvom han er lokal. Han er så kendt, at han ligger inde på Rigsarkivet. I hvert fald hans papir. Ja. Det er spændende ved at være på Møns Lokalarkiv, det er faktisk, at vi har arkivmateriale, som går længere tilbage end de fleste andre lokalarkiver. Det første lokalarkiv, som man egentlig opretter, hvor man er bevidst om, nu opretter man et lokalarkiv, det ligger i Faaborg, og det man oprettede det 1957, og derfra begynder det ligesom at indsamle deres arkivmateriale. Men fordi Møns Lokalarkiv altid har været en del af Møns Museum, så har vi materiale, der er indsamlet helt fra Møns Museums start i starten af 1900-tallet. Og så derfor så har vi faktisk nogle ret gamle ting, og vi har mange ting, fordi at man har været bevidst om for allerede over 100 år siden, at det var vigtigt at indsamle materiale og gemme det. Møns Museum åbnede i 1914, men før man ligesom åbnede museet, og det blev tilgængeligt for publikum, så skete der jo faktisk en hel masse ting. Og det er egentlig lidt pudsigt, hvor tidligt man egentlig starter med tankerne omkring museet i forhold til, hvornår det faktisk åbner officielt. Allerede i slutningen af 1800-tallet er der personer her på Møen, der begynder at tænke, at måske skulle man åbne et museum på Møen. Nu er der udstillinger på Nationalmuseet. Man kan se, at der sker nogle strømninger ude i samfundet, og der er andre steder, hvor man begynder at samle ind. Man har nogle tanker om, at man skal ligesom redde ting, før det er for sent. Man kan se, at tingene går stærkt. Lidt ligesom vi har det i dag, hvor man tænker, at udviklingen går så stærkt, og kan vi nu huske, får vi indsamlet, eller i hvert fald sådan vil museumsmenneske tænke, at får vi nu indsamlet, får vi husket de der ting, der skete, inden at samfundet udvikler sig i en helt anden retning. Man har nogle tanker ligesom om national historie. Det er vigtigt, som egentlig allerede går længere tilbage. Men i der slutningen af 1800-tallet begynder man faktisk at sådan, gerne vil have udstillinger, man vil samle sammen. Og så sker der... Altså ting skal jo modnes. Så det ender jo så med, at Frede Bojsen går ind i projektet, og Købmand Hage går ind i projektet, og nogle af godsejerne nedsætter en kommission, og så går de egentlig lidt i gang med at indsamle ting, og der bliver også nogle små udstillinger, uden at det egentlig er museum. Det Bojsen og Hage, de gør, det er, at de faktisk går ind ligesom og tager ejerskab, og siger, men
det her, det er noget, vi ligesom kan. Og Bøjsen, han har jo allerede, altså han har sin Møns historie, han egentlig også skriver på, så han er jo allerede, altså de er jo flere, der allerede er ops på, på Møns historie, og har måske opdaget nogle ting om, hvad der er vigtigt at kunne fortælle. Så det er jo en lang proces, men altså som egentlig munder ud, man prøver at samle nogle ting sammen, holde nogle udstillinger, og indsamler penge til, at man kan finde noget lokal, eller måske de overvejer som finde grund at bygge et museum, men man ender så faktisk på, hvad hedder det, Renbergskov, får nogle lokaler der, indsamler penge til Montre, Mønboforeningen giver penge til Montre, blandt andet nogle driftsmidler, og så åbner man faktisk der i 1914. Og allerede inden man åbner, har museet jo allerede en protokol med over 1500 genstandsnumre. Og nogle af de genstandsnumre indeholder så faktisk også arkivalier. Og man indsamler typisk... man vil jo gerne kunne fortælle noget om, hvordan boede det især landbobefolkningen. Der sker en hel masse ude i landbruget på det her tidspunkt åbenbart, som gør, at man sætter fokus på, at vi skal kunne fortælle om, hvordan landbobefolkningen levede. Så det er typisk almuemøbler eller tekstiler, sådan husgeråd. Der er i forbindelse med industrialiseringen, må der være en... måske får man masseproduceret nogle forskellige husgeråd faktisk, som gør, at man ønsker at bevare nogle af de gamle ting. Uden at jeg ved så meget om det, så forestiller mig egentlig det, at der er en hel masse i den her tid, som gør, at man får lyst til at gemme på de gamle ting. Og så er der også ind imellem alle de her genstande, som man får ind. Nogen, der også afleverer papirting og fotos. Og så senere kommer det jo så noget ind, at man, når fotografer lukker, og så tager man for eksempel hele fotografarkiver ind. Men altså, det er jo ikke enestående for Møn, at man beslutter at lave et museum. Det er jo noget, der sker overalt. Og allerede i slutningen af 1700-tallet, i forbindelse med oplysningstiden, begynder man faktisk på national plan at indsamle oplysninger. Fordi man kan se, der ligesom man har den ønske om at indsamle oplysninger om fortidsminder og savn. Og det er noget, der fortsætter op i 1800-tallet. Og så efter vi mister Norge i 1814, så accelererer det ligesom. Og det første museum er faktisk i Ribe. Ribe antikvariske samlinger, som faktisk bliver oprettet i 1855. Før vi har krigen i 1864, som jo egentlig sætter endnu mere gang i den her nationale strømning, hvor man kigger indad, og man finder ud af, at altså, vi skal uddanne folk, vi skal oplyse, vi skal passe på det her Danmark, som vi kender, som jo bare skrumper og skrumper. Efter man både har mistet Norge, og man har mistet, hvad hedder det, Sønderjylland. Så det er sådan en ting, der er. Og så begynder man også at lave, der er forskellige, der så også begynder at lave tidsskrifter, lave foreninger, hvor de udgiver tidsskrifter, hvor de sådan samler op og fortæller. Hernede for vores område er det Præstø, Historisk Samfund for Præstø Amt, som begynder at indsamle materialer og udgiver. Jeg kan ikke huske, hvornår de ældste numre er fra, men fra begyndelsen af 1900-tallet. Jeg tror, der er et, der er fra 1913 faktisk. Altså de første udstillinger, der har været på museet. Man skal jo, altså, det er jo de her folk, som har en interesse i at samle sammen og vise det frem. Så man kan ikke forestille sig sådan, at det har været super formidlet. Det er det, vi kalder wunderkammer, hvor man putter ting ind, og der er bare mange ting. Og jeg formentlig har alle de ting, de har samlet ind. Nu i 1914 har der også været de her lidt over 1500 numre i protokollen, så formentlig har de forsøgt at udstille alle 1500 genstandsnumre. Og når man ser fotos fra gamle museumsudstillinger, så er det bare fuldstændig proppet med ting. Sådan et tema. Men ellers så er det... Altså, man har virkelig ville vise folk ting fra gamle dage, eller fra det, man skal huske. Og man har haft et ønske om, at man skal kunne se, hvor broget livet egentlig har været. Selvom man tænker, det har jo været helt almindeligt, eller sådan noget, så har man skulle se alting. Altså de gamle udstillinger inden på Nationalmuseet, det er også helt vildt. Altså
pilespidser i lange rækker. Altså sådan har det også været her. Og så har man vist alt. Det er ret sjovt og ret spændende faktisk. Fordi sådan ville man jo aldrig gøre det i dag. Og i dag er der jo egentlig næsten har været et skifte til, at vi viser én ting, og så formidler vi den. Så Mødelsmuseums udstillinger i dag er jo helt, helt, helt anderledes, end de var dengang. Så det er der heller ikke noget galt i. Fordi man skifter jo hele tiden, hvordan man ønsker at fortælle om ting. Og så har der jo været en kustode ansat fra starten af. Det har ikke været gratis at gå ind. Der har jo sgu nogle indtægter ind til. Så man skulle betale for varme, og man skulle betale måske for noget husleje, og man skulle betale til den her kustode, der har haft som job at være, som så også kunne vise rundt i udstillingerne. Jeg tænker, flere af dem har vel sådan haft ret stort ejerskab til udstillingerne. Og i virkeligheden så er museerne, alle de danske museer, måske på nær Nationalmuseet, har jo været drevet af frivillige kræfter. Man har måske fundet en skolelærer, eller en købmand, eller en eller anden, der måske havde noget historisk interesse, har man ansat ligesom sådan en museumsleder. Og så er det først i 70'erne, hvor man begynder at få, altså der kommer også nogle arkeologiuddannelser og sådan noget, så man begynder at få et fagligt, man får et ønske om at have noget fagligt personale, noget fagligt uddannet personale på museerne, og så bliver det også lidt dyrere at have museer, fordi man så også har skulle have en løn, men så begynder man faktisk at få endnu mere personale på museerne, og så er det også der, at man begynder at kunne gøre noget mere. Nogen, der er uddannet til at lave nogle bedre udstillinger end de der wunderkammer, som kan være helt vildt. Altså i dag, der er Møns Lokalarkiv jo Møns Lokalarkiv, og ikke, vi bor på museet, men vi er egentlig ikke en del af museet. Man har vel ligesom på et tidspunkt sagt, nu skiller vi genstande og papirarkivalier ad. Og egentlig så er vores museumsdatabase heller ikke sådan super velegnet til at håndtere arkivaliesamlinger. Så på den måde giver det meget god mening. Men altså hvis man spørger nogle af de gamle, så vil de sige, at arkiv og museum har længe været adskilt. Men den rigtige adskillelse er faktisk kun måske 8 år gammel eller sådan noget. Hvor man beslutter sig for, at nu registrerer man arkivmaterialet i en anden database, som er beregnet til arkivmaterialer. Og som også gør i dag, at man kan se arkivalierne på arkiv.dk. Eller man kan se, hvad vi har af arkivalier på arkiv.dk. Og for mig er det egentlig der, at det ligesom skiller sig ad. Vi har stadigvæk på arkivet. Altså alle museets papirmaterialer ligger her på Møns Museum i vores magasin. De har ikke overgået til arkivnummer endnu, men vi har dem liggende her. Møns Lokalarkiv består af flere dele. Vi har en læsesal med tilgængeligt materiale, og så har vi en avissamling og en udklipssamling, som også er tilgængelig i museets åbningstid. Og så har vi jo et magasin, hvor vi har de ting, som er registreret, og som man kan finde i arkiv.dk. Og der har vi, så man deler de her arkivmaterialer i sådan flere dele, sådan traditionelt. Så vi har det, vi kalder originalmateriale, som hos os hedder A-fonde, arkivalier, som er alt det her skøde og foreningsvedtægter og forenings- og personarkiver. Så har vi et stort fotoarkiv, og vi har noget, som er registreret udklip, og vi har noget, vi kalder emner, som kan være alle mulige forskellige ting, samlet som tema, og så har vi småskrifter. Og det er ligesom det, som arkivet består af. Så når man bestiller et arkivalie for eksempel, eller noget med et emne, så går vi i flere skuffer. Jamen her, hvor vi kommer ind nu, det er sådan set der, at arkivets bruger kommer ind til at starte med. Det er her, vi har læsesalen. Det er primært bøger, og det er Møns Lokalhistorie, det er forskellige steder. Og det inddelt sådan, hvis man gerne vil læse noget om nye ord, så står det der. Damsholte Sogn står der. Stegebys, kan man sige. Det er litteratur, der handler om Stegeby, det står derovre. Og det er, vi har kirkebøger, og vi har folketællinger. Så har vi har en del slægtsforskningshæfter med folk, der har siddet og slægtsforsket og har afleveret til os. Og det kan man gå i,
i alle de timer, museet har åbent. Der behøver ikke at være en arkivleder eller en anden af mine kollegaer her, for at man kan gå i det. Og en del af dem, der kommer og bruger det, det er faktisk sådan faste brugere. Og ellers kan man jo komme fredag og blive introduceret til, hvordan bruger jeg det, hvordan finder jeg tingene. Og man kan sidde her ved bordene, og man kan også tage aviser ned. Vi har en avislæsesal ovenpå, og der kan man tage aviserne ned, hvis man synes, det er lidt rarere at sidde hernede ved vinduerne. Nu går vi en tur ovenpå. Lige nu der er vi oppe på vores avisarkiv. Vores avisarkiv rummer bøger, aviser, indbundne aviser. Tilbage fra 1850'erne faktisk. Er vi så heldige, at vi har aviser fra. Vi har flere forskellige slags af de lokale aviser. Og vi samler ind til lige til i dag. Så hvis man mangler avisen fra i går, så har vi den faktisk også. Men vi kan lige prøve at tage en bog ud. Vi kan gå her på den anden side. Så kan vi tage... Det kunne være spændende. Vi har Møns Socialdemokrat. Altså alle er velkomne til at komme og bruge vores avisarkiv, når museet har åbent, og vi selv har åbent her. Og så kan man sådan set bare give sig til at bladre aviserne. Der er nogen, der bruger aviserne til slægtsforskning, eller bare til at sidde og kigge lokale emner. Det kunne også være, hvis man har et eller andet sådan projekt, man har gang i. Nu var der på et tidspunkt en masse snak om vandposten ude i voldgraven. Og hvad gør man så? Så går man i aviserne for at se, hvordan var det lige med vandposten ude i voldgraven, eller vandværker, eller andet. Det udvikler sig, og den frivillige, der sad med det, det udvikler sig faktisk til sådan en helt langt skriv om vandværkets historie. Så det var altså, så man kan få rigtig, rigtig meget ud af de her aviser. Ja, så det er noget af det, vi har. Vi har... På arkivet har vi både den her store avissamling, men vi har faktisk også en samling af udklip, som nogen har siddet og klippet ud efter specielle temaer og sådan noget. Den kan vi også lige kigge på. På avisarkivet, når man kommer herop på loftet, så står der de her tre arkivskab, og de rummer... Den her, det er den gamle udklipssamling over fra Møns bibliotek. Så hvis man har brugt den og savner den, så har vi den faktisk stående her. Og der er ikke så meget fikumdik. Det er simpelthen bare indrettet fra A til Å. Så hvis man skal bruge et eller andet, hvad kunne det være? Bog i skole. Kunne det være? Og lige nu er vi i gang med at registrere noget udklip fra befrielsen. Så det er her. Helt det ene arkivskab. Og så har vi fået en udklipssamling fra den gamle Møns avis, som vi også er i gang med at putte over i nye kuverter. Men det står simpelthen også fra A til Å. Så det kunne også være... Altså man kan faktisk være ret heldig i det her arkiv at finde noget på personer. Der er en hel her med forskellige, der hedder Andersen. Så hvis man leder efter informationer om noget slægt eller... Bare nogle personer, man gerne vil vide noget mere om, så kan man faktisk være ret heldig at finde det i den her. Det er hovedsageligt et udklip fra, der er klippet ud i 90'erne, fra det, der er blevet til sjællandske. Det er faktisk et ret godt arkiv, og det kan man også gå i. Det er ikke registreret, så man må bare dukke op og så prøve at kigge, om man er heldig. Så der er de to skabe der. Og så kan det være, at vi bare skal gå ind i vores magasin, som er der, hvor der publikum normalt ikke får lov til at komme ind. Her har vi også nogle arkivskab faktisk. Vi har en lille udklipssamling derinde på arkivet af registrerede arkivalier. Så når man nu slår op i arkiv.dk og finder det der hedder U, alting er indrettet med bogstaver. Så U det er udklip. Så går jeg i det her arkiv, hvis der er et eller andet med et registreret udklip. Så har vi også småtryk, småskrifter,
som ligger her i. Det kunne være, det kan være alt muligt, som er lidt for småt til at være på læsesalens bibliotek. Her ligger der nogle, her ligger faktisk nogle regnskaber fra Stege Købstads Kommune. Men det kunne også være nogle andre ting. Lad os se, hvad vi lige kan finde. Det er indrettet, ligesom man indretter bibliotekets, eller biblioteket. Det er simpelthen efter decimal, bibliotekets decimalklasse. Så det er, hvis man kaster sit bibliotek en lille smule, så er det okay at gå i. Hvad hedder det? Men altså, man går faktisk lov til at gå i det selv, så det er jo mig, man skal følge med. Så her var et eller andet udklip fagforeninger og noget om SID. SID, de har haft en familiesommerlejr. Den har de haft på Møn. Så der har vi været så heldige, at vi har fået indleveret en brochure om det. Og det er ligesom på biblioteket, hvis vi får det sat perfekt på plads, så kan vi ikke finde det igen. Og så har vi en af de grupper, jeg synes er den bedste gruppe. Det er det, der hedder emnesamlinger. Så når man møder ind i arkiv.dk, man møder noget, der står M foran, så er det de her skubber. Det kunne være emner og ligesom temaer. Hvis vi finder materiale om et eller andet, det kunne være lokale sange. Der har vi samlet i et tema. Det er ikke det, vi kalder originalt materiale, men ligesom altså en gruppe, et tema, et emne. Lad os prøve at se. Vi havde den anden dag. Det kan være, jeg lige kan se. Jeg kan ikke huske numrene. Det kan også være, vi kan også bare tage savn. Se, der var en om savn. Så der har vi samlet lokale savn. De står i den her. Så i stedet for, at vi skal hen og læse forskellige bøger. Og lokale savn er ikke noget, man har originalmateriale på. Af gode grunde. Men der er forskellige, der er samlet. Der har været noget landskabsfyrværkeri ude i Fanefjord, faktisk. På et eller andet tidspunkt, hvor der Bent Barfod har tegnet nogle fantastiske tegninger. Så hvis man nu savner at se den brochure, så har vi den her hos os. Eller kunne det være Møns Gravehøje. Men det vil sige, det er noget, der er det kopi af en artikel. Så emner kan være alt muligt. Det kan godt være en lille brochure. Det kan også være en kopi af en artikel. Det kan være noget, nogen har samlet sammen, ligesom skrevet af, eller skrevet deres egen beretning. Så der er lidt forskellige her. Men det er sådan noget, det man kan komme. Hvis man nu for eksempel kom ind til mig og sagde, og har arkivet noget om savn på Møn, så vil jeg slå op, og så vil jeg finde den her typisk. De er rigtig gode. En del af arkivets fotosamling ligger her. Den er stadigvæk hovedsageligt registreret, som vi gjorde i museet. Så de har den er ikke sådan helt gennemskuelig. Der er ikke numre sådan på den måde fra 1 til og så fortfølgende. De ligger under steder eller hvis det er arbejdssituationer, så ligger de for eksempel i en mappe, der hedder arbejdssituationer. Så den er lidt svær at gå til. Hvad hedder det? Men de gør jo, hvad hedder det? De har helt styr på, hvad det er, vi har. Så, hvad hedder det? Det ser sådan der ud for eksempel. Hvis vi åbner en skuffe. Og så ligger de her så stadigvæk de gamle museumsnumre. Så slår jeg bare op i museets database, og så kan jeg finde. Lad os se, hvad det er. Jeg tror, vi har fat i Stege. Der er udstilling et sted. Er det udstilling oppe af bygningen? Det kunne det være. Ja. Men det har vi oplysninger på et sted. Det står ikke på billedet, men så har vi oplysninger i vores protokol. Og så ud over det, der ligger her, så har vi så nogle store glasplade-negativsamlinger. Men de ligger et andet sted. Og er tunge, fordi det er store glasplader med et foto på hver. Så de ligger ikke heroppe. Og de er ikke registreret. Vi ved, vi har det. Og så er der bare tusindvis af glasplader.
så har vi faktisk også noget, som vi ikke fik talt om før. Vi har faktisk et kortarkiv også. Vi har kort over Møn. Nå, vi tager sådan en her alligevel. De typer af kort, vi har fået indleveret, har vi faktisk også. Vi har ikke alle slags, men det kunne være... Altså det, vi har, det er jo typisk det, folk de er kommet ind med. Altså mindre vi selv har været ude at finde et eller andet, så er det jo det, folk har afleveret. Så derfor er det jo sådan meget sporadisk, hvad vi har. Så her ligger der så... Det er en udstykningsplan for matrikel 18B ude i Busemarke. Og nu var der for nogle år siden en stor sag om kloak ude på Østmøn. Så har de været at kigge, om vi har nogle tegninger med de der med kloak. Eller forslag til kloakplaner. Så det er alt muligt. Men alt det, som er originalmateriale, det står faktisk her. Det er nummereret fra 1 og så bare derudad. Og man kan ikke se uden på kasserne, hvad der er i. Man er nødt til at ned og slå op, hvad det er, at der gemmer sig bag numrene. Og en kasse kan være én ting, eller den kan være flere ting. Og til den her side, der har vi alt det, som man kan finde inde i arkiv.dk. Og til den anden side har vi noget af alt det materiale, som stadigvæk kun har museumsnummer, som er noget af alt det gamle. Og hvad er det? Det er alt muligt forskelligt. Vi har en masse forsikringsprotokoller og sådan noget. Så hvis man skal kigge efter noget på f.eks. på sit hus eller sådan noget, så kunne man måske komme her ind og kigge, om der ligger et eller andet på det hus, man nu bor i. Eller nogle andres huse. Og så har vi faktisk også ting, som vi lægger i boks. Fordi vi har faktisk også ting, som er så værdifulde, eller som har klausuler på. Det er jo faktisk ikke alt, man kan komme til at se. Der kunne være et eller andet på en person måske, eller alt materiale fra besættelsestiden. Er jo ikke helt tilgængeligt endnu. Det bliver jo faktisk tilgængeligt her 5. maj. Hvad hedder det? Bliver det sidste jo sådan set tilgængeligt. Så sådan noget har vi jo ikke liggende her. Det ligger typisk i boks, for eksempel. Noget, der er rigtig vigtigt på arkivet, det er simpelthen den gamle sladderbog. Telefonbogen, bøgerne, har vi i perioder brugt rigtig meget. Hvis man skal finde en person, adressen på en person, så er det jo den gamle dags telefonbog. Vi har også den senest udkommende, men de kommer jo ikke mere. Vi har heller ikke alt. Så hvis der sidder nogen derude, som har nogle gamle telefonbøger, så skal de ikke smide dem ud. Og nogle gange så plejer vi faktisk også at sige til folk, altså i stedet for bare at smide tingene ud, så kunne de jo lige spørge på arkivet, om det er noget, vi kan bruge. Vi er ikke en skraldespand, men vi vil gerne have nogle af de gode ting, som vi kan bruge, og andre kan bruge os faktisk. Altså, nu har vi været en tur rundt på arkivet, så I har sådan lidt en fornemmelse af, hvad det er, arkivet indeholder. Og der er jo rigtig, rigtig mange forskellige ting. Man kan gå ind på arkiv.dk og søge i materialer, og så kan man altid velkommen til at skrive til mig og til mine kollegaer. Og det er jo meningen, altså vi er her for at blive brugt. Når vi har ekspeditionstid, så kommer man jo sådan set bare ind, og man kan skrive til os og spørge efter noget materiale. Og hvis ikke der er nogen brugere, så er der jo egentlig ikke så meget berettigelse. Og jeg forsøger at sidde og registrere de her ting, så de kan komme til glæde for andre. Ja, og så er vi jo sådan set der, at nu har vi set alt det her materiale. Og jeg har gået og sagt flere gange, mener jeg, at det hele ikke er registreret. Så vi har altid brug for friske, raske frivillige, der lige vil sidde og hjælpe med at gøre det tilgængeligt. Både kan man sige, at registrere det til arkivet, så andre kan se det. Og det gør jo virkelig også, at det bliver meget mere brugbart. Så hvis der sidder nogen derude, så vil vi bare elske, hvis I kom ind og gerne vil være frivillige.